Det skal nok blive godt, det nye sted. Skrus her ned! Der bruger sikkert rigtig mange børn. Er du okay, skat? De kasser, de flytter jo ikke sig selv. Og det er de der kasser, jeg taler om. Kommer I? Ja. Herregud, de er... Hallo? Jeg hedder Obama, og jeg kommer fra Silkeborg. Jeg hedder Lille Allan. Jeg tror, det er bedst, hvis vi tager op til Helge. Han har været næstformand i Tornby UFO-klub i 17 år. Helge, det her er Obama. Okay, jeg hedder faktisk Maiken. Maiken? Hun styrtede ned med sit rumskib, og så kom der en mand og tog det. Og nu kan hun ikke komme hjem. Det er Bjarne, vores varmemester. Hvad kigger du på? Ikke noget. Ramse kan jo ikke lave pølser, når man kigger. Vel? Er han ond? Ej, nej, det er mere hans bror. Han stopper ikke, før han har udstoppet hele verden. Endelig kan vi få svaret. Er der liv i det ydre rum? Og kan det udstoppes? Helge, I efter os! Vær opmærksom på det, der er lige foran dig. Det skal du da ikke sige to gange. Er det ikke Lille Allan? Jeg skal flytte noget. Så ved du godt. Efter den skar på mig og mit planet. Det er som om du ved, at det er mig, der kalder. Uden helt at vide, det tror jeg. Skål! Og resten hold. Du er en menneskelig antenne. Næstformand kalder menneskelig antenne. Hvad er status? Skifter?